Ancient beauty caught fast in the
Benjamin Britten's The Death of St. Narcissus, Narcissus død, hans canticle 5 fra solotenor og harpe med Adam Riis tenor og Lucy Wakeford fra Nash Ensemble på harpe. Et stykke Benjamin Britten skrev sidst i sit liv, hvor han ikke selv kunne spille klaver. Han var blevet lammet i den ene hånd. Derfor skrev han denne her for harpe og tenor, da han ikke selv kunne spille sammen med sin sædvanlige partner Peter Pears. Men her var det altså Adam Riis og Lucy Wakeford i Benjamin Britten's Canticle nummer 5. Nu skal DR Vokalensemblet synge et af de sidste værker, Benjamin Britten skrev. Sacred and Profane. Musik fra 1975, som slutter med sangen af Death. En død, som siger til sidst, at det er egentlig ligegyldigt. Det slutter med døden, men det gør ikke noget. Benjamin Britten, han brugte 8 tekster fra middelalderen, og han valgte at bruge det gamle sprog. Den middelalder engelske ordlyd. Så det er ikke sådan lige enkelt at forstå, men i partituret er der også beskrevet helt nøjagtigt, hvordan gloserne skal udtales. Benjamin Britten's Sacred and Profane med DR Vokalensemblet under ledelse af Marcus Creed.